That's it, Brian? Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave et haul mere. Og jeg ved godt, der lige har været et haul op på min kanal, men det er fordi, at jeg har lige været i Holland på sådan en udvekslingstur, eller sådan. Jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det, men vi var i hvert fald i Holland sammen med min klasse, så der har jeg fået købt lidt til. Og så har jeg også været ved grænsen på vejen derned og tilbage. Så det er de ting, jeg vil vise jer i dag. Jeg tænker, at vi starter med de ting, jeg købte i Holland, fordi det er jo mest Holland, det som skal handle om. Men man kan sige også, selvom jeg har købt ret mange ting i Tyskland også. Hvis vi starter i make-up-kategorien, der har jeg faktisk ikke købt så meget. Jeg troede faktisk, jeg havde købt meget. Men da jeg så kom hjem, så fandt jeg ud af, at jeg havde bare ikke købt så meget. Men den første ting, jeg har købt, det er den her Essence I Love Stage Eyeshadow Base. Så ja, den er rigtig glad for, at jeg har købt. Og jeg har ikke lige fået den prøvet endnu, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at prøve den. En anden ting, jeg har købt, det er den her Catrice Cosmetics Luxury Nudes Soft Matte Nagellak, og den er i farven 08 Little Dose of Rose. Og det er den her rigtig flotte, sådan, hvad kan man kalde det, sådan meget lyserøde nagellak. Og så har jeg også bare let efter en matte nagellak i rigtig lang tid, så da jeg så den her, så måtte jeg bare købe den, og ja, jeg er rigtig, rigtig glad for den. Så har jeg også købt noget andet fra Essence, og det er to lip liners. Og den ene, den er i farven 11 in the Nude, og det er, som navnet siger, en nude lip liner. Og den her lip liner, den er sådan min læbefarve, så det er jeg rigtig glad for jeg har let efter en sådan lip liner, som er min læbefarve. Og jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Den har lige præcis min læbefarve, så jeg er rigtig, rigtig glad for den. Og jeg har lige swatchet den her, og den ser måske lidt mørk ud, men den er ikke så mørk, når den kommer på. Så den anden lip liner, jeg købte, den er i farven 07 Cute Pink. Og den ser sådan her ud. Den har en meget sådan mørk, lyserød farve. Og jeg elsker virkelig de her lip liners, fordi de er meget cremede i det og sådan meget lækre. Men ja, den er i hvert fald swatchet lige her. Jeg synes, den har en rigtig, rigtig, rigtig flot farve. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg vil komme til at bruge den, men jeg håber da, jeg kan komme til at bruge den. En anden ting, jeg også har købt fra Essence, det er den her How to Make Brows Wow Makeup Box. Og den her, den har jeg faktisk hørt om et par gange på YouTube. Jeg har ikke hørt, hvad sådan folk de synes om den, men jeg har hørt, der er ret mange, der har købt den. Og man åbner den egentlig bare her, og så er kittet her i. Og heroppe så er der et lille spejl, og så herinde, jeg ved ikke sådan rigtig, om man kan se det, men der er sådan nogle, hvad kan man sige, guides eller tips, eller hvad man kan sige. Den ser bare sådan her ud. Der er tre øjenbrynsfarver, og så er der en highlighter. Og nok mest, jeg kommer til at bruge den, der hedder Love Blondes, også selvom jeg ikke er sådan blondine, eller man kan sige. Men det er bare en meget sådan lys og naturlig øjenbrynsfarve, eller man kan sige. Så det er nok den, jeg kommer til at bruge mest. Og så her, jeg ved ikke om I kan se det, der er en lille sådan pincet. Og så er der en lille sådan børste til det. Den næste ting, jeg har købt, det er den her Burt's Bees læbepomade. Og den her, den er med granatæble. Og jeg ser egentlig bare sådan her ud, og den dufter faktisk virkelig, virkelig godt. Og sådan også sådan lyserød, men den giver ikke sådan en farve, eller man kan sige, når man tager den på. Så den er rigtig glad for. Jeg også hører rigtig meget om Burt's Bees, og det skulle være rigtig godt for ens læber. Så den er rigtig, rigtig, rigtig glad for, at jeg købt. Den sidste sådan beauty ting, jeg har købt, det er den her Labello lip butter med kokosnød, og den her, den køber jeg faktisk ved grænsen, men jeg tænkte, jeg kunne lige så godt lige vise jer den, når jeg nu alligevel viste alle de der sådan beauty ting, man kan sige. Og den her, den hedder så Labello lip butter, men det er fordi, at i Tyskland, så hedder de Nivea lip butter, men de hedder Labello lip butter, men det er egentlig det samme. En anden ting, jeg også købte i Holland, det var de her non-stop mini chocolate tip cookies, og dem her, den har jeg spist, men jeg spiste den sidste i går, så det var godt timet, så kunne jeg lige vise jer. Men ja, der købte jeg i hvert fald dem her. Man kunne engang købe dem i Danmark, men jeg tror ikke, man købte dem mere. Jeg synes ikke, jeg har set dem. Men ja, dem købte jeg i hvert fald, fordi jeg havde virkelig lyst til cookies den dag, og så var de også rigtig, rigtig billige i forhold til, hvor mange der egentlig var i. Den dag, vi så var inde og shop, der købte jeg også nogle af de der make-up ting, men der købte jeg også to trøjer. Og den første trøje, jeg har købt, den er fra Viu Moda, og det er den her sådan crop top, men den er ikke sådan crop, fordi jeg har købt den i størrelse large. Men jeg synes overhovedet ikke, man kan se det, og så kan jeg også godt lide, at den er meget sådan flowy og sådan meget løs. Og men jeg ser bare sådan her, den har sådan en marineblå farve, og jeg begyndte at elske rigtig meget marineblå. Den anden tror jeg også har købt, den er også sådan marineblå, eller hvad man kan sige. Og jeg ser bare sådan her, så hernede for enden, der har den sådan en lille sløjfe ting. Og jeg er rigtig glad for, jeg glæder mig rigtig meget til, at det bliver lidt varmere i vejret, så jeg kan få den brugt. Så var jeg inde i Zara, og jeg havde overhovedet ikke regnet med, at de havde en Zara dernede. Jeg har altid gerne været ind i en Zara butik, men nu har jeg så endelig fået et ting fra Zara, og det er den her sådan strik trøje t-shirt ting. Og så her om bagved, der har den sådan et lille hul med en knap, og ja, jeg er rigtig glad for den her trøje. Den er rigtig blød og dejlig, og den her trøje havde jeg også på til sådan en fest,
der var der den sidste dag. Den sidste ting, jeg har fået købt mig i Holland, det er en lidt sjov ting, og jeg har aldrig set sådan noget her i Danmark før. Men jeg synes, det var en rigtig sjov ting, så jeg kunne ikke lade være med at købe den, og det er den her sådan vandballon-ting. Ja, det du egentlig bare gør, det er at pumpe den her, og du må max pumpe den 20 gange. Du kan også komme vand ned i den her, så laver du så bare vandballoner, så det er egentlig også ret smart. Og så trykker du egentlig bare her, og så... så pumper den op, og det synes jeg, det er mega, mega smart, og jeg synes virkelig, det her det er en sjov ting, fordi her til sommer, så synes jeg altid, det er svært at lave vandballoner og sådan noget, fordi du skal hele tiden gå hen til en vandhane eller sådan noget. Jeg synes bare altid, det tager for lang tid, så jeg er rigtig glad for den her, og den var også rigtig, rigtig billig, og jeg synes virkelig, det er en sjov ting, og jeg er rigtig glad for at købe den, for jeg synes virkelig, det er en genial ting. Også ind i det der sådan supermarkedscenter, eller hvad man kan sige, der har jeg købt den her vingummipizza, og den her har jeg faktisk set på YouTube et par gange, og jeg synes virkelig, det er en sjov ting. Så jeg tænkte sådan, at jeg ville også godt købe, og så synes jeg heller ikke, den var særlig dyr. Og umiddelbart, så ligner det jo egentlig bare en pizza, sådan på indpakning og sådan noget. Men det der så er, det er, når du åbner den, så er det en vingummi pizza. Og jeg troede faktisk, den ville ligne lidt mere en pizza. Men når man kigger sådan lidt tæt på, så ligner det lidt en pizza, for der ligger sådan nogle små slices og sådan noget. Så ja, den købte jeg i hvert fald, og jeg købte den egentlig bare mest af alt, fordi jeg synes, det var en sjov ting. Så hvis vi går over til de ting, jeg købte ved grænsen, fordi jeg købte lidt ting, jeg fik ikke købt sådan sindssygt meget, for jeg havde ikke så mange penge tilbage. Og så har vi også næsten lige været ved grænsen, så vi havde ikke sådan rigtig brug for så meget. Den første ting, jeg købte, det er den her Mars Milk Drink, og den her, den synes jeg bare, den lød egentlig ret sjov, sådan en drik, der smager Mars bare. Så den købte jeg, og den kostede heller ikke så meget. Jeg købte den egentlig bare mest af, for jeg synes, det var en sjov ting, en Mars bare drik. Men den smagte ikke sådan sindssygt godt. Den smagte egentlig bare mest af alt af kakao, meget tynd kakao med et lille tint af Mars bar. Så jeg blev lidt skuffet over den her, for jeg havde forventet, at den smagte meget bedre, men altså, jeg ved ikke, hvad jeg skulle forvente af en Mars bare drik. Det lyder også ret klamt, men den købte jeg egentlig i hvert fald, og jeg synes bare, det var sjovt at prøve. Den næste ting, jeg købte, var de her meller, og faktisk næsten alle de her ting, undtagen én ting, har noget med chokolade at gøre. Og jeg tænkte, chokolade, det er altid godt til at købe rigtig mange ting med chokolade. Jeg købte i hvert fald bare de her meller, fordi de smager bare godt, så why not? Og butikken, vi var inde i ved grænsen, det var Scandinavian Park. Og jeg plejer ikke, eller vi plejer ikke at være sådan ved Scandinavian Park, fordi de har ikke så tit sådan et tilbud, hvor du kan få 3 for et eller andet, eller 5 for et eller andet, eller 10 for et eller andet. Så derfor så handler vi ikke rigtig der. De er sådan lidt dyrere der, end hvis du kører i Flækgård, så det var lidt træls, men sådan er det. Men jeg købte i hvert fald også 3 Ritter Sport, og det var også lidt af det, jeg lige mente med, at de har ikke så meget tilbud. For eksempel i Flækgård, der kan du få 10 Ritter Sport for sådan cirka 50 kroner, og her der kostede en sådan 7 kroner eller sådan noget, så det var lidt træls. Men jeg fik i hvert fald købt 3, og den ene jeg købte, den var med nougat, fordi at... jeg elsker nougat. Og så købte jeg min yndling, som er med kakaomus, og jeg havde tænkt mig at købe nogle flere af dem her, men ja, jeg synes bare ikke, at det var så billigt, når der ikke var tilbud på dem, så jeg købte bare en af hver, og så købte jeg også en med pebermynte, som vi allerede har spist lidt af. Næste ting, jeg købte, det har også noget med chokolade at gøre, og det er de her chokotoffees, som minder lidt om de der risen, hvis I kender dem. Og dem her, dem købte vi også sidste gang, vi var ved grænsen, men det var bare fordi, vi har fundet ud af, at de smager så godt, så jeg tænkte, why not? Køb dem igen, så det gjorde jeg. Så købte jeg også de her bolcher, som er de her hindbærbolcher, og det var så den ting, som ikke har noget med chokolade at gøre. Og ja, den tænkte jeg bare, at de smager rigtig godt, så why not? Så købte jeg også den her Snickers bar, hvor der er sådan 2 i. Det var faktisk meningen, at jeg ville spise den her på vej hjem, men så glemte jeg det egentlig bare, så yes. Så købte jeg også den her Nutella and Go, og det var fordi, der var nogen fra min klasse, der købte den her på vejen ned til Holland, og jeg synes, det virkede lidt klamt. Jeg elsker Nutella, så hvorfor skulle jeg kunne lide den her? Så jeg tænkte bare, den ville jeg gerne købe, og så var den også rigtig billig. Så købte jeg også den her kageblanding fra Milka, og det er den her kageblanding, og jeg synes bare, den så rigtig lækker ud, fordi det er sådan noget, hvad kan man kalde det, sådan noget flydende noget, der er inde i, når man bager dem. Så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det. Jeg har prøvet at lave sådan nogle muffins før, hvor det skulle være sådan noget flydende inde i, men resultatet blev ikke så godt, så det kom overhovedet ikke til at være flydende inde i. Så købte jeg også de her dumle, og det var fordi, der var en fra min klasse, der også købte dem her på vejen ned til Holland. Og så fik vi så lov til at smage, og jeg synes bare virkelig, så meget godt. Jeg har aldrig sådan smagt dem, hvor de var sådan her. Jeg kun smagte de der sådan slikkepinde. Ja, dem købte jeg i hvert fald, fordi da jeg smagte den første gang, så blev jeg helt forelsket. Og så er det også bare meget nemmere at spise sådan en her, end at spise en slikkepinde. Og så var de også på tilbud, så jeg tænkte, why not? Den sidste ting, jeg købte på hele den her tur, det er de her 2 kokjord, og det var fordi,
jeg havde virkelig lyst til kakao. Og jeg købte også den ene, fordi så ville jeg drikke den på vejen hjem, og så ville jeg give den til min lillebror. Men igen, jeg glemte det, og ja, men det er egentlig også fint nok, man kan altid drikke kokke. Så jeg købte de her to, og så var de også rigtig billige. Jeg tror, jeg gav 6 kroner eller sådan noget, fordi jeg troede, det var sindssygt billigt. Så ja, den købte jeg i hvert fald, fordi jeg elsker kokke og bare alt i det hele taget, der har med chokolade at gøre, hvilket I nok lidt godt kan fornemme alle de ting, jeg har vist. Så dem købte jeg, fordi at, de var rigtig billige, og jeg elsker kokke. Ja, det var i hvert fald bare alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den. I må meget gerne give videoen et like, hvis I kunne lide den. Det vil i hvert fald gøre mig utrolig glad. Men ja, vi ses inden bare i min næste video. Hej hej!